Og der er vipse derhenne. Dem kan jeg lige spørge om, hvor Plutos hemmelige base er. Ej, halløj gutter. Kan I ikke lige fortælle mig, hvor Plutos hemmelige base er? Hallo, dig der. Du skal lige fortælle mig, hvor... Ej. Ah! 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 Jeg har ikke gjort noget. Nej, rolig. Lad være. Au. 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 Au, hvor mange gange skal jeg lige Og det er giften. Undskyld. Kan I ikke fortælle mig, hvor Plutos hemmelige base er? Oha, han ser sur ud. Au, oh, han var lige ved at lave salto mortal på mig. Åh, oh, gud. Ah! Ah! Er der en herinde i det her mørke her? Halløj, min ven. Hej med dig. Kan du fortælle mig, hvor et Plutos hemmelige base er? Jo, måske. Jeg hedder Bjarne. Basen okay, er et sted med mange hunde. Okay. Spændende. Tak skal du have, Marker. Det var så lidt. Ah! Nej, nej, nej. Lad være. Lad være. Du skulle ikke have kigget på mig. Jeg blev lige højere der. Nå, jamen tak for hjælpen nu. Okay, vi skal kigge et sted, hvor der er masser af hunde. Det er fair nok. Pluto er jo... Au! Ah! Ah! Lad være! Åh oh, nej! Nej, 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 nej! Det sker bare ikke. Det sker ikke. Åh, oh, nu kommer han efter mig. Du skal ikke kigge på mig. Der! Ah! Ah! Der var en vips. Åh oh, gud. Nej, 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 nej. Lad være. Lad være, Bjarne. Åh, oh, nej, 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 nej. Åh... Oh. Åh, oh, løber han stadig efter mig. Jeg tør slet ikke kigge bagud. Hallo. Ah! Oh my god! Ah! Nå, ha, nemt. Sådan slap man af med Bjarne, eller hvad han hed. Jeg kan stadig høre ham et sted. Nå, vi skal altså kigge efter et sted, hvor der er rigtig mange hunde. Og noget siger mig, at, at vi er på rette vej. Og oh, hej med dig. Hey du, prøv lige. Oh, der er du, din ostehøvl. Du er så dum. Alle sammen snakker om dig, hvordan du hele tiden... Rolig, lad være du med... Du snakker hele tiden med villagers. Undskyld, Arne, det var bare, om du vidste, hvor... Nej, jeg siger det ikke. Okay, over på den anden side af vandet. Ja, farvel. Okay. Hej, hej. Jamen, tak, Arne. Ja, så smuttede du... Okay. Hold da op, sikke et ryg, jeg har fået, var. Men hvorhen er der mange ulve? Det ved jeg godt nok ikke lige. Sådan der, Arne sagde noget med, at det var over på den anden side af vandet herover, så nu må vi da lige prøve at se det. Der er i hvert fald nogle ulve der, eller nogle hunde. Hold da helt kartoffelmos, der er mange her. Nøj, der er mange. Hallo gutter, ved I hvor jeres ven Pluto er? Han skulle have en eller anden hemmelig base et sted. Det... Prøv lige at vente to her i kartoffel. Dig der, ved du hvor... Ah! Ah! Oh, nej, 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 nej. Åh, oh, gud. Arh, det ser ikke for godt ud, det der. Jeg er den, der er smuttet. Åh nej, de kan svømme. Skal jeg seriøst hoppe på skelethoveder nu? Åh nej, det kan de også. Smut med jer. Åh, de er sindssyge jo. Pluto styrer lige dine venner. Ej, nu bliver jeg lige nødt til at tage et hop. Ej, hvor ulækkert det på skelet. Åh nej, au. Åh nej, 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 nej. Åh gud. Okay, vi er klar til, vi vender os om og ser Plutos hemmelige base. 3, 2, 1. Tada! Wait, what? Hvad er det her? Er der også hunden hernede? Okay, 9-2 sekunder, mens vi lige står her og skal til at tjekke hans base ud, ikke også? Altså, så vil jeg simpelthen blive så glad, hvis I gider at like videoen, sådan lige... Wop. Ja... Så det vil jeg virkelig blive glad for på den der tommeltot, der vender opad. Ja, så bliver jeg rigtig glad. Okay, hvad er det hernede lige? Hallo gutter, det... Slavehunden! Har Pluto slavehunden? Gutter, jeg kommer til at befri jer bare roligt. I kan løbe derud. Okay, det var nok ikke så klogt det der. Jeg skynder mig op igen, det er helt sikkert. Det er en ting, der er 110% sikkert. Sådan der. Åh gud, det var ikke så godt det der. Så er de fanget der. Ah, gutter, jeg skal nok hjælpe jer. Bare rolig. Okay, hvad er der lige her? Wait, what? Ej, hvad er der? Okay, det der, det ser vi bag. Okay, hvor mange er der lige plads til at kunne sove her? Okay, nu skal vi faktisk også til at sove. Ej, hvad? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 mennesker, der er plads til at sove herinde. Oh my god. Nå, men jeg tænker lige hurtigt, at vi skal... Ja, vi sover lige her. Det var dejligt lige med en lille lur. Er det dag herude? Okay, så hugger jeg bare direkte ind i Plutus ører. Det var ikke så godt vel. Okay, det er dag. Hej Sigurd. Hvad så? Og Alfred, hvad hedder du? Hej. Åh nej. Plutus kæreste? Yep. Hej Plutus kæreste. Hej. Du må ikke sige til Pluto, jeg har været forbi, fordi... Det er helt galt. Hvorfor ikke? Jeg skal nok... Værsgo. Værsgo i træ. Oh, tak skal du have. Jeg har en blomst, og I skal nok også få noget kød. Tak. Jeg siger ikke noget. Jeg siger ingenting. Sådan der. Så har I bare ikke at sige noget til Pluto. Nej. Og det mener jeg, du... Ja, okay, rolig nu. Ellers så... Altså, det er ikke så godt ved... Nej. Nu siger jeg... Nu, jeg kalder på ham det nu. Det kan jeg godt fortælle. Du kan ikke bare komme an, du kan. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Kan jeg gøre jer søde ikke? Au! Åh, Gud. Holy smokes. Jeg tror simpelthen... Ej, nej, og alle jer, han... Okay, jeg kommer altså ikke til at redde jer lige nu. Hvad er der sket hernede? Nå. Han åbner døren! Oh my god, jeg er fanget. Rolig, gutter. Okay, hvad hvis jeg lige gør sådan her? Bare sådan stille og... jeg fik lige skyndt mig og hugge mig herind. Jeg skal lige hurtigt spise noget, det er helt sikkert. Det larmer stadig derude. Er I gode igen? Ej, jeg har da aldrig set hunden kravle på stige før. Så skal de måske op og sove, eller hvad? Jamen, godnat. Det siger jeg bare. Godnat, du. Ja, okay. Nu skal jeg altså ud herfra, for... Nå, lille bassemand! Jeg har altså ikke noget kød til dig. Jeg har slet ikke noget tilbage. Sådan der. Ja, super. Okay, sådan der. Jeg skal så meget skynde mig væk. Det skal jeg i hvert fald. Hvor skal jeg bare væk herfra? Det... Hej med dig, kammerat. Er det din hund? Der er du. Åh, nej. Du skal så meget væk fra min base. Du skal... Jeg skal skynde mig væk. Hvor er du? Gud. Bare Pluto ikke ser mig. Jeg skal så meget skynde mig væk. Gud. Okay, jeg vil virkelig blive glad for, hvis I vil like den her video. Fordi så kan det være, at jeg prøver på at finde en anden space i næste video. Så skriv lige... Prøv lige at vente. Altså... What? Der er mange vipse derovre. Prøv at tænk, vi ikke engang mødte den eneste. Nå, men så skriv en kommentar med, hvilken base jeg måske skal finde næste gang. Og så husk at like videoen, så bliver Emil her rigtig glad. Så kan det være, at han lige danser lidt i næste video. Så vi ses. Hej.